Velkommen til Kunstkalenderen. Hvornår fik Hammershøi sit gennembrud? Vi ved, at han modtog undervisning fra en meget, meget tidlig alder, og vi ved, at han kom på akademiet og fulgte også undervisningen på Kunstnernes Fri Studieskoler, hvor en af hans lærere var P.S. Krøyer, der straks kunne se, at her var en meget, meget særlig maler, der nok skulle blive betydelig. Men hvornår fik han gennembruddet? Det gør han i 1885 på en måde, som virkelig gav et ordentligt rabalder. Både på den positive, men måske primært på den negative måde. Han debuterer nemlig i 1885 med det her maleri, Portræt af en ung pige, og det er simpelthen et portræt af Anna Hammershøi, hans søster, som på det her tidspunkt er 18 år. Jeg synes jo sådan set, det er et ret udmærket maleri, men det blev bare ikke modtaget på den måde. Han stillede op med maleriet i konkurrencen om den Neuhausenske pengepræmie. En pengepræmie, som i sin tid var blevet indstiftet af Jens Neuhausen, som havde gået på akademiet i 1 år, og så havde han så droppet ud, fordi han ville også gerne kunne leve af at male, så han blev erhvervsmaler. Men han fik ikke prisen, Hammershøi. Og det gjorde, at der kom et ramaskrig fra Hammershøis kollegaer og lærere, fordi de kunne se, at der var noget særligt her. De skrev en protestskrivelse til akademiet, og den var harmdirrende. Og kunstnere som Carl Locker, P.S. Krøyer, Carl Madsen og L.A. Ring, som jo malede på en helt anden måde, kunne jo godt se, her har vi jo et værk af L.A. Ring fra samme år, men de kunne alle sammen godt se, at der var et særligt talent. Så det, de skrev i den her protestskrivelse mod akademiet, som ikke havde givet præmien til Hammershøi, var blandt andet: hvad enten denne beslutning er grundet i en mangel på evne til at værdsætte det i dette billede åbenbarede talent, eller som de fortsætter, eller i en, efter vor overbevisning, meget beklagelig tro på, at plenarforsamlingen bør vogte den danske kunst for bevægelser, akademiet ikke billiger og dog ikke kan afværge. Det, de refererer til, det er, at de nye tendenser er jo at huske at kigge ud over landets grænser og se, hvad der sker. Og hvis man kigger ud i verden, og det kommer man jo til en gang imellem, så kan vi jo se, at en Degas i Frankrig 20 år tidligere også arbejder med en anden sammenhæng i forhold til portræt, at det ikke behøver at være lige som et foto. Og jeg har taget det her foto med. Hvad er egentlig et foto? Det her fotografi, som er taget af Valdemar Schönheider Møller, viser jo faktisk helt stofligt en sammenblanding af portrættet og lyset. Det bliver sådan en helt stoflig møde mellem lyset og personen. Og kigger vi på det her fotografi af Anna Hammershøi og holder det over for maleriet, så må vi nu sige, at det er jo ikke 10 kilometer fra. Akademiet kunne ikke lide det, det var for sløret, det var for moderne, og der var også en del anmeldere, som heller ikke lige brød sig om det. Prøv at høre her fra Nationaltidende. Hvorledes kommer egentlig denne ubestemte tågede virkning frem, som gør det vanskeligt at forstå, om det er dag eller aften, solskin eller gråvejr? Man kan mærke, at det, som vi opfatter som særkendet i dag for Hammershøi, var ikke noget, der var i høj kurs her. Han fortsætter: muligvis stammer denne udviskede farvetone fra en naturlig tilbøjelighed hos kunstneren. Her bliver det nærmest antydet, at Hammershøi er farveblind. Og så slutter han af: virkningen er beregnet, og sådan en beregning hen imod det moderne er ikke heldig at spore hos en debutant. Hold da op. Så Hammershøi fik ikke sin præmie. 2 år senere, hvor han indsender det her maleri, der også forestiller Anna Hammershøi. Her er hun i gang med at sy. Han har malet det i 87, det bliver indsendt til forårsudstillingen på Charlottenborg i 88, hvor det bliver afvist igen. Det vi kan være glade for, det er, at Hammershøi ikke lod sig synderligt mærke ved af de her afvisninger. Han fortsatte med at male, fordi man må sige, når det handler om ham, så er der jo altid noget. Der er aldrig ingenting.